Ja, men dog, for nogle flotte piger. Altså, vi hedder Tooth Brothers and Sisters. Ja. Og vi er sådan et professionelt danse- og musikorkester. Som gerne vil prøve at vise jer, hvor langt man egentlig kan komme, når man arbejder seriøst med tingene, ikke også? Ja. Så jeg håber, I er klar, ikke også? I er med på den. Vi vil gerne have, at I bliver siddende ned bare lige de første 10 sekunder, så vi lige kommer ind i den, ikke også? Ja. Okay, ja, men altså. Vi er bare stående. Wait for my daddy, oh.